Hold da fast! Hun er helt væk. Hej! Velkommen til jorden! Ja, hun er hjælpet. Ej, det er sjovt. Det er sgu sjovt at prøve. Ja, ja. Nej, det gør Hej, Anne. Open website. Hold da fast! Hvad skal det hedde? Unge møder med muskler. Muskler. Med muller. Endelig unge møder. Mortemuller, ja. Mortemuller. Bare det ikke kommer på YouTube, så går. Større mænd. Vi kalder dem XL-mænd. Det bliver mig ud. XL-byg. Ja, XL-mænd. Den er sgu hård at komme ud af. Godt så lidt. Hvad står det så for? Ekstra large eller? Ja, det var herrene. Det kan ikke blive swank. Ej. Fint. Men hvis du har optaget, så skal jeg lige se, når jeg tester rundt en gang. Vil du gerne se det?